Her på Frederiksberg Slot uddannes alle danske officerer. Mediterende soldater er ikke noget, man ser hver dag. Men på Hærens Officersskole har man forsøgt sig med begrebet mindfulness, der blandt andet indebærer meditation. For at styrke soldaternes koncentration og evne til at lukke forstyrrelser ude, har Hæren forsøgt sig med et kursus i mindfulness for nogle af officererne. Bevar kontrollen over dit åndedræt. Lad isen trække op mod loftet. Halebenet ned mod gulvet. Charlotte Mandrup, der er ekspert i mindfulness, har stået for undervisningen. Og det skal hun gøre igen til efteråret, hvor projektet skal gentages med flere deltagere. Gradvist. Så finder dit åndedræt en mere naturlig rytme. Og når det gør, så begynder du at tælle. Mindfulness er dog et lidt mere alternativt begreb, end de fleste af soldaterne er vant til. Jamen, min første indtryk eller oplevelse, det var, hvad nu det for noget? Og det virkede utroligt blødt i forhold til, hvad vi nu plejer at arbejde med. Også fordi vi skulle til at arbejde med os selv på en helt anden måde. Derfor stillede soldaterne en del flere spørgsmål og krav til dokumenteret virkning, end Charlotte Mandrup er vant til. Jeg er glad for at høre. De første gange, der var jeg bare inde og fortælle om det, og der var der helt givet en skepsis. Men de, der så ligesom valgte at gå på, der havde jeg egentlig en oplevelse af, at nu havde de ligesom stillet op til det her, og så ville de gerne gå ind i det. Der, hvor jeg oplevede, at det var mest tydeligt, det var faktisk, fordi de er meget veluddannede, og det betyder, at de har en ret stærk fundering i forskellige psykologiske modeller og psykologiske teorier, og det skulle de ligesom have til at passe ind med det her. Alle officerer er enige om, at de som soldater i krig kan bruge teknikkerne bag mindfulness. Jeg synes helt klart, at det, som meditationen giver mig, den giver mig en evne til at bevare mit fokus, og jeg kan styre mit sind meget bedre i hverdagen. Jamen, jeg synes, jeg har fået en markant bedre koncentrationsevne. Jeg har konkret cuttet cirka 40-45 minutter af mit søvnbehov. Og så tror jeg simpelthen, at man får tømt sit hoved for de tanker og bekymringer, udfordringer, frustrationer. Det får man ligesom tømt. Og så på den måde tror jeg, for mit vedkommende i hvert fald, har jeg oplevet markant lavere søvnbehov. De fleste benytter også stadig teknikkerne og øvelserne i dag. Mediterer jeg dagligt, og selvfølgelig en gang imellem så glipper det, men så ofte som det nu kører, så gør jeg det. Så jeg tror, at det har jeg jo selv oplevet med mine udsendelser, at der er et højt stressniveau. Det er hver dag farefuldt, og det ligger selvfølgelig dybt i en. Og jeg tror på, at hvis man ved, at man skal på en større opgave, så få lov til som leder at være sig selv, gå ind i sig selv, og så fokusere på den opgave, der kommer, og skabe noget energi, noget power. Det er det, jeg tror, det giver. Det vil det i hvert fald gøre for mig. Så måske er det ikke sidste gang, at vi ser soldater med lukkede øjne i lotusstilling. Og når du er klar, åbner du øjnene.